allerede nu tage fri for at sige det derude. Vi kører 2 og 2, medmindre der ikke er plads, så kører vi 1 og 1. Alle gør, hvad jeg siger. Hej. Hvad hold kører Quintana på? Okay. Dem har vi her, som har vi også en 2 år, så den har vi også rigtigt, ikke? Hvad med Katusha? Ja, Katusha. Eller hvad med Kofidist? Ja. Nej, jeg tror Katusha. Vi tager Katusha. Hvem har vi af store mennesker? Men der er det meningen, at det var dit hold. Nej. Nu skal jeg nok fortælle jer, men kan I prøve at være bare en kant? Hvis I bare kan, så stille til de små. Lidt samarbejde, snakke lidt sammen. Derovre ligger der 21 etaper fra årets Tour de France. I skal sætte det rigtige navn på den etapevinderen på den rigtige etape. Så etape 1. Hvem vandt etape 1? I sætter den på, hvis I er enige. Og I har 5 minutter til at blive enige. Hvornår vandt Cavendish? Det er der sagt mange. Hvem har du det Greenedge? Der er ikke nogen, der kan Greenedge. Det var sådan noget Du har sagt det milliard gange. Greenedge til 4 etaper. Nej. Matteo Trentin. Hvem var den tredje etape? Hvem var Cavendish? Hvornår vandt han? Var det ikke 13? Tredje etape, og det er ikke... Vi kan tage det i rækkefølge, sådan hvem vandt tredje. Nej, det er Marshall, der skal klare. Hvem vandt tredje? vandt anden. Simon Gerrardson vandt Eller de skal sætte sammen. Simon Gerrardson vandt Nej, Simon Gerrardson vandt sgu da tredje. han vandt etappen i... Nej, han vandt etappen. Han vandt etappen. Eller de skal sætte sig ordentligt på. Skal jeg bare løbe nu? Husk at stramme den der ind. Ja, det er dejligt. Snoren skal være så kort som muligt. Hvad skal det til for? Hvad er det, Oliver? Oliver, er det dig, der her? Kom nu! Du kan styre med den. Nej, hvor er der meget spilsnor i det her. Jeg skal stramme op, der må ikke være noget spilsnor. Nej, hallo, der må ikke... Hvad så med det her? Det må I da finde op. Jeg vælter! Jeg skal lave en kæde. Nej, forlærer så vælter I og vælter I Gå ind og væk kæden. Prøv at se her. Vi har lige en slalombane. Så I skal rundt om Thomas. Alle skal en omgang rundt om Thomas. En omgang rundt om Louise. Omgang rundt om Pia. Valgte vi bærer på Oliver. Hør efter. Hvor du løber. I skal høre efter. I er i gang. Værsgo, kom så. Hvad med os? Rolig. Værsgo, så må I køre. Jeg kan ikke få sådan nogen til at lave noget, hvis ikke det går tid. Prøv at høre det der step. Ja.
Rasmus han trækker også ind der for at spære dem af. Ja. Så skal I have snoren af. Fordi Lund han hoppede væk. Cykelhjelm på, overtag af cykler. Og hvor meget har I så sovet? Du ser træt ud, Tobias. Nå, hvornår sov I sidst, I to? Hvor mange timer siden er det, I sidst sov? 26 eller sådan noget. Skal I så ikke sove nu? Sig noget til Rasmus. Og Lund, hvad sker der, hvis I ikke sover? Der bliver vi så sindssyge kinesere. Nej, det er kinesisk tortur. I bliver sindssyge. I bliver ikke sindssyge kinesere. Lund og Søren, sov nu. Okay.